Jamen, jeg har faldet rigtig godt til, synes jeg. Ikke langt med, at vi har fået 4 sejre de første 4 kampe, så har gutterne taget rigtig godt imod mig. Og, trænerne er nogle dygtige trænere, synes jeg, og også nogle flinke trænere. Så det, jeg har egentlig ikke en finger at sætte på det nu. Jeg synes, det er gået over alle forventninger, og nu skal vi bare holde skruen i vandet og have nogle sejre på kontoen, så det fortsætter med at være en succes. Hvordan er det egentlig at komme fra en anden klub og lige pludselig skal finde ind i et andet forsvar? Jamen, det er egentlig gået ganske nemt. Nu har jeg også været vant til fra min tid i Vejle, at der blev skiftet lidt ud, og man havde nogle forskellige marker. Og nu kender jeg jo blandt andet Steffen fra tidligere, så det er ikke sådan, at jeg var helt på bare bund. Og både Molle og Steffen og også andre, som vi har fået ind nu her, har været dygtige til at... Synes jeg også selv, at vi har været dygtige til at finde sammen i et godt samarbejde, så det har ikke været noget problem, synes jeg. Der har selvfølgelig været nogle enkelte ting, der er knirket af og til, men alt i alt har vi været godt tilfredse med det, synes jeg. Så det er gået ganske efter planen. Ja, hvis man springer en del år tilbage, så var der noget, der hed lokalopgør Horsens mod Vejle. Eksisterer det på samme måde, eller er det sådan fadet lidt ud? Jeg tror det nok, det eksisterer i hvert fald i en vis grad. Det kan godt være, at det ikke har helt samme intensitet, som hvis det var i Superligaen, eller hvis det havde en lidt større betydning nu her i første division. Men jeg tror da nok, at fansene de ved, at det er Vejle, der kommer på besøg den dag. Og jeg tror nok, der er noget hold, de gerne vil slå, så er det nok Vejles. Og jeg tror, Vejles fans har det på samme måde. Så jeg tror nok, der skal være lidt mere gnist og lidt mere stemning på lægterne, end der måske er til en almindelig første divisionskamp ellers. Så jeg tror godt, man kan mærke, at det er et lokalt brag, selvom man kan sige, at omgivelserne måske er set større i andre kampe. Specielt det bliver det også for dit eget vedkommende. Hvordan tror du, det bliver at løbe på banen til den kamp? Det er sgu et godt spørgsmål. Nu kan man sige, at der er skiftet rigtig meget ud i Vejle, siden jeg var der. Der er også kommet nye træner til, og så det er jo lige før, jeg har lige så mange tidlige holdkammerater i Fredericia, som jeg har i Vejle. Så jeg ved ikke på den måde, om hvor stor betydningen bliver, men altså, det bliver da selvfølgelig en lille smule specielt. Det er klart, der er stadig mange, jeg kender i omkring klubben, og det er ikke så langt, siden jeg havde den trøje på, så lidt specielt bliver det der, men det er sgu ikke noget, jeg tænker så meget over.